expense. That's fine. Well, thank you, but it's a smart idea. Hvis jeg kom til sådan her, ville han virkelig være sådan, jeg er træt af dig. Altså sådan, jeg kan mærke, at han er så træt af mig. Sådan, de to gange, jeg har arbejdet. Jeg har arbejdet der 3 gange. 2 gange, for jeg har bare haft så mange tømme, men jeg ved det. Han er mere sjov omkring den, så det er lidt sådan, at han sagde også til mig sådan, eller jeg sagde sådan, how do you wait to go to plan om jeg er 2 gange? Så man sådan, når folk kommer, det har man lavet lidt fritid, så du kommer på arbejde. Det er meget effektivt måde at komme på. Hold øje med dem. Og husk at tage dem med. Eller har de det? Nej. Eller har de det? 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 E